spændende ud. Go for helvede. Ja, har du sagt go? Ja. Du kan bare bruge det til at spille. Nej, nej, nej. Hvem siger du? Dogle Robert? Det ved jeg ikke lige, hvem er. Ham det er der ikke en gang, der var meget populær en gang, der ikke han. Ja, nej. Han var med i Robinson, ikke? Ja, han var med i Robinson. Og så Peter Mygind også. Okay. Ja. Mit højeste mål, mit goal, som er, eller hvad hedder sådan noget nu? Mit ønske. Højeste ønske, det er Rundt og Frederik. Åh, det kunne også være. Det kommer til at ske, selvfølgelig. Ja, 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 men det er godt, at du får hævet med. Ja, men det er jo større chance, at du får hævet med. Jeg hader spads og klubber. Okay. Og så, jeg har en cykel. Hvad? Jeg hader cykel. Jeg har en cykel. Helt. Luk røven, din lille lorte pony. Ej, det er min, den der. Det er faktisk min. Er det det? Ja. Det er faktisk ikke. Det kan jeg godt huske. Og så borgmesteren i Helsingør. Ja. Vi skal mødes med den 8. marts, og så skal vi gå baglæns sammen. Okay. Ja. Oh. Det er stort. Det er sgu da fedt. Ja, det er sgu da sejt. Det er sgu da sejt, at borgmesteren vil. Selve borgmesteren vil. Altså. Det er fedt. Ja, det kan også være fedt, hvis vi får corona med ind i købet. Corona ind med i købet.